Velkommen til Dancom TV og TV Vestjylland. På hovedstaden, kanal hovedstaden, der hedder vi Dancom TV. På lokalkanalen, der hedder vi TV Vestjylland. Vi sender på rigtig mange forskellige tidspunkter. Vores sendesider, de står henholdsvis til højre og til venstre. Hvis I har lyst til at lave TV hos os, så skal I være rigtig hjertelig velkommen. Vi vil forfærdelig gerne have så meget lokalt som overhovedet muligt. Vi vil også gerne høre, hvis der er, I laver nogle aktiviteter. I kan enten sms til mig på 40 50 30 50, eller gå ind og sende en mail, og det kan I gøre på dancomtv@gmail.com. Denne udsendelse er sponsoreret af naturestore.dk, som forhandler økologiske solprodukter fra La Vera. I Præstø, der er der en dame, der arbejder med demente personer, og for at blive i godt humør, så maler hun kloven, og det har hun gjort i rigtig mange år. Yvonne, du har fast arbejde, og så har du en bibeskæftigelse, du har haft i rigtig, rigtig mange år. Men allerførst, hvad er dit hovederhverv? Jeg er demensspecialist. Jeg har arbejdet i Vordingborg Kommune i over 30 år. Det er, jeg tror nok, det er 33-34 år. Og så maler jeg jo klovene. Hvad består det arbejde i? Fordi det er jo folk, der er meget svære at komme i kontakt med, har jeg fornemmelse af. Nej, demens det er jo delt op i mange kategorier, og du kan få let demens, og det kan jeg have. Hvad er det for en sygdom? Demens er noget, hvor man ikke kan huske. Det er noget, der sker op i hjernen, og det er en længere forklaring. Hvorfor har du valgt sådan et job? Fordi jeg er gammel assistent. Først var jeg sygehjælper, så læste jeg til assistent, og så synes jeg, det var så spændende, hvordan hjernen fungerer, og med de der hukommelsessvækkede folk. Og dem har jeg altid haft så stor bekymring over for, og man forsker rigtig meget i det, så det, jeg synes, det er spændende og noget kedeligt noget. Så begyndte du for rigtig, rigtig mange år siden at male. Hvorfor blev det lige kloven? Jeg har malet, siden jeg var 17 år, tror jeg. Der købte jeg mit første oliesæt. Og så har jeg malet portrætbilleder. Jeg har været alt det igennem med blomsterbilleder, solnedgangen og ja, alting. Og så sagde min mand en dag til mig, han har rejst med Charlie Rivel og lavet lys til ham. Og så sagde han, kan du ikke male Charlie Rivel til mig? Og det gjorde jeg. Og så var der nogle af vores venner og bekendte, der synes, den ville de have. Og det var der mange, der ville. Og så synes jeg, at male klovne, det var faktisk, der fik jeg brugt alle farverne. Jeg fik brugt hele paletten. Og ja, så er jeg blevet ved med det, og så har jeg efterhånden gået ind og fundet ud af, hvad menneske, der er blandt ind bag masken af klovnene. Som så sender min mand bud efter nogle klovne bøger og fotoer og sådan noget. Så sidder vi og læser om dem, og så bor vi i et lille bitte hus i Skibinge, og der hænger alle mine 70 klovnbilleder, så maler jeg 6 af gangen, og så går jeg sådan ind i stuen, mens Rikke sidder og ser sit golf, og så, ja, så hygger vi os med det. Og så er jeg fri hver onsdag. Jeg arbejder mandag tirsdag, fri onsdag, og torsdag fredag arbejder jeg. Så er jeg fri i weekenden, og det er jo også dejligt, nu når jeg har min hobby ved siden af, som ja, som har bredt så meget, synes jeg. Jeg var i Sverige sidste år, og her til sommer skal jeg nok til Norge. Så spændende. Hvorfor maler du 6 af gangen? Det er sådan lidt mystisk. Jeg troede, man skulle male et billede, og så gøre det færdigt. Det tror jeg, det er noget, der er kommet med årene. Ikke? Altså, det gjorde jeg jo også før i tiden. Der havde jeg et billede, og så blev jeg færdig med det. Men så skitser jeg op. Jeg tror nok, det er fordi Rikard, han sætter hvide lærreder på. Når jeg er færdig med et, så hænger der lige pludselig et hvidt lærred i stuen. Det kan jeg simpelthen ikke holde ud. Så skitser jeg op, og så nogle gange, når jeg kommer hjem fra arbejde, hvis vi har udstilling og sådan noget, så hænger der 6 hvide lærreder. Så tænker jeg, nej, nu må jeg lige male ham der. Så skitser jeg dem først op, så hænger de og kigger på mig lidt. Nogle gange, så snyder jeg lidt, jeg laver øjnene først. Så kigger de lidt på mig, og så får jeg gjort det. Hvornår er du færdig med en klovn? Ja, til sådan, at ja, når skyggerne ligger rigtigt, jeg synes, det ligner. Alle mine klovne, det er jo nogen, som har optrådt eller optræder stadigvæk. Så det er jo nok, når de ligner ligesom et portrætbillede. Jeg tænker, nu er den der. Nu kan man se, det er Ole Popo eller Charlie Rivel, eller hvem jeg nu vælger at male. Men det er ikke sådan, at du er færdig med et maleri, sætter det hen, og så kommer du forbi, og så, ej, der mangler lige en
Jo, jo. Det er derfor, de hænger på væggene. Så når jeg står med en rød maling, og lige, så tænker jeg, åh, der ham derovre i mit kælde, han skal lige have en lidt mere rød prik på næsen og sådan noget. Så, ja. Hvor mange klovne har du malet i gennem tiden? Jeg har malet klovne i 30-35 år også. Og, det kan jeg ikke, det ikke tale på. Jeg får spurgt om det tit, men jeg ved det ikke. Det er mange. Men det startede med, for mange år siden, en café, hvor du lavede en udstilling, og så er det ellers blevet til rigtig mange steder. Hvor var det, du startede? Altså, der var det nok mine klovnebilleder, der rigtig kom frem. Jeg har ikke sådan rigtig ville udstille og sige, hvem jeg var, der malede og sådan noget, fordi jeg tror ikke dengang, jeg kunne tåle kritik. Men så sad min mand og jeg nede ved havnen en dag i Præstø, og der havde en ir, Andrew Fleming, han havde lige åbnet en café. Og så, det var helt ny, og der var bare vægge, og så siger min mand, jeg tror faktisk, at dine klovnebilleder vil hænge godt derinde. Nå, så hold nu op. Og så tog vi hjem, og så tænkte jeg, det er måske noget ved det, han siger. Så en dag så cyklede jeg en tur og cyklede forbi havnen, og så var jeg lige inde og snakke med ham, med klovne her på caféen, og som han har fortalt mig før, så sagde han, åh, klovne, men lad han bare komme med det, ikke? Og jeg cyklede hjem, og jeg sagde direkte, ned med alle klovne, og ind i bilen, og vi fik dem ind i bilen, og ned med dem, og så hele havnefronten, den var fyldt med klovne. Og Andrew, han gik der, jamen de var jo gode, så det kunne vi da godt prøve. Så fik vi hængt dem derop, og der hang jeg til, han holdt op og tog tilbage til Irland. Og så lavede han så en udstilling for mig i Irland, hvor vi også var over at se Dublin, dejlig, dejlig by. Og kom jeg ind i Green Gallery, og der fik jeg solgt et par billeder over. Så Andrew sagde, at jeg kunne faktisk kalde mig international kunstner. Ja, det var faktisk ham, der fik startet mig helt op. Det synes jeg, hvad jeg skulle med mine billeder, og jeg skulle bare videre og sådan noget. Og siden så har du udstillet rigtig mange steder, og Valmands har købt nogle af dine, og spurgte, om de var tage billeder eller tage fotografi, og så hænge dem på baren. På væggen, ja. Dengang, der, jeg tror, det hele startede nede på Fame, hvor jeg er nede i jazzen, og det har jeg været i 7 år i træk på Højris, et galleri dernede. Dejligt sted også. Og der var Hanne, som var ansat herinde en gang. Hun købte et lille klovnebillede af mig, og så havde hun det med hjem, og så tænkte hun, nej, det kunne være sjovt at have dem hængende nede i Valmand i cirkusbygningen. Og så ringede hun til mig, og så sagde hun, kan du ikke komme ind med alle dine klovnebilleder? Ej, jeg tænkte, nej, det gider jeg altså ikke. Og så sagde Rikard, er du klar over Valmands? Det er altså inde i cirkusbygningen, det er midt inde i København, vorene. Gud, jamen så måtte jeg ringe til hende igen og sagde, jamen jeg kommer, ja, det vil jeg faktisk gerne. Og så kom jeg herind, og så... Det vil Rikard gerne. Ja, han ville også, ja. Ja. Ja, uden ham kunne jeg vist ikke lave alt det her. Nå, så kørte vi herind, og så sagde hun, at hun ville købe 12 af mine billeder herind til. Så de har hængt rundt omkring. Huha, sikkert over, der går hjemme. Ja, ja, men jeg er meget billig. Jeg lever jo ikke af det her, så mine billeder, de er... hver gang jeg udstiller sammen med nogle andre, de siger også, hvorfor... Her står jeg med et dyrt maleri, jeg skal sælge. Jeg siger, jeg lever jo ikke af det. Jeg synes bare, jeg har den glæde ved at vise min klovn frem, og er vi ikke nået den alder, hvor vi samler på oplevelser? Og vi har oplevet rigtig meget med mine klovnbilleder. Og det er ikke, fordi du har en dårlig hukommelse, du ikke kan huske, hvad de skal koste? Og lidt nogle gange, så får du lige lidt for lidt. Ja. Der er en familie, der havde et sygt barn, som købte en klovn, og barnet livet helt op. Ja, jeg tror, det var inde i Valsbæk. Det var det. Og så kørte de rundt med hende, og så kom hun hen til en klovn, der hed Stephen Smith. Stor butterfly, orange hår, og så stoppede hun op der, og så klappede hun faktisk i hænderne. Så det var så dejligt at se. Så de kom på lidt maleriudstillinger et par gange efter, hvor jeg var henne. Så de endte med, at de købte 2, fordi pigen blev simpelthen så glad og i godt humør? Ja, sådan var det. Men der har været så meget. Jeg har også været inde på Christiania. Har vi også været.
Maler du, eller kommer du på hospitalet? Nej, jeg har ikke, været det. Altså, jeg vil så sige, jeg har været ved Diana Lund der i Philadelphia. Der var et børnehospital der, og det var jo mit større ønske at komme ind på et børnehospital. Jeg blev så spurgt, om jeg ville udstille på Diana Lund i deres café, så sagde jeg, hvad med børnehospitalet deroppe? Jeg sagde, det havde de ikke tænkt på. Så lavede de så skinner, og så der kunne komme nogle af mine billeder derop. Og så endte det så med, at de købte tre, og så forærede jeg mit lille bidet også, for der var en lille dreng, der var så glad for det. Når de begyndte at græde, så kunne de sige, prøv at se klovnen, han gør sådan og sådan, og Rikard hang dem op, og de børn, der græd, de hjalp ham så lidt med det og sådan noget. Så der er ikke så mange skiftende udstillinger, for de blev der mine billeder, så det var skægt. Du maler, og de er klovne, der er ked af det, der er glade og sådan noget. Hvad bliver børnene mest glade for? Er det farverne, eller er det ansigtsudtrykket? Jeg vil nok sige, at klovne, det er mest til voksne. Da jeg var barn, var jeg selv bange for klovne, og det kan jeg se nogle gange på mine udstillinger. Så kommer der nogle børn og siger, det kan jeg ikke lide, og jeg har været nede på Sankt Jørgens skole i Næstved. Og der her børnehaveklassen lå og malede efter dem, jeg havde udstillet dernede. Og der var nogen, der gik stor bu udenom, fordi de kunne ikke lide øjnene. De kiggede sådan på dem. Men sådan er det. Jeg tror også, det er de der Stephen Kings krimifilm i Amerika, der bruger dem som skrækfigurer. Charlie Rivel har jo et barnebarn, der stadig lever og i bedste velgående. Ja, det er jo Benny Schumann. Og han åbnede min udstilling i Hvidovre Cirkusmuseet for en del år siden. Og han vidste bare, at han skulle åbne en kunstudstilling. Og så hang alle mine klovne der, så det var jo en stor overraskelse. Og jeg kan huske, at Nelly Jane var også dengang. Der var hun noget formand for det derinde. Og der fortalte han så, da han åbnede døren, der kunne han lige sige navnet. Nå, det er den og den og den og den og den. Og så fortalte han faktisk, at hans farfar, eller morfar, det kan jeg aldrig huske, han havde et lille museum nede i Barcelona, og det synes han, at vi skulle tage ned og kigge, og det har vi så været. Og det var også en stor oplevelse. Og Pauline Schumann, som var Bennys mor, som måtte være hans morfar, ja. Så hun boede stadigvæk også dernede i Barcelona. Existerer det museum stadigvæk? Ja, det gør det. Hvad er det for et museum i Barcelona? Jamen, det er et lille by, der hedder Godobles, som vi tog toget, og så tog vi kysttoget, og så kom vi til den lille by, og så gik vi og kunne næsten ikke finde det, men så vi, der var en gade, der var opkaldt efter Charlie Rivel, og så var der lige pludselig skilte, hvor det føres op til hans museum. Så det var sjovt, men det var ikke ret stort, men det var sjovt for mig. Det var det, og for Rikard, som arbejdede med ham. Du sagde, at I bor på landet, i et lille husmandssted, hvor det er, at der ikke er så meget plads. Det har TV2 Øst bevist, for de har været nede og lavet en historie med dig, hvor alle malerierne kommer ud på græsplænen. Ja, jeg tror ikke, at filmholdet kunne være derinde. De vil simpelthen, det er meget lille. Det er sådan en lille bitte bindingsværk, stråtægt bindingsværkshus. Og så kom TV Øst, det var Signe Ryge dengang, kan jeg huske. Og, hun laver rigtig mange gode udsendelser. Det gør hun i hvert fald. Og hun fandt på, at vi kunne være derude, og så satte vi billederne op på stolene, og så gik jeg fortalt om dem og sådan noget. Og det blæste, kan jeg huske, nogle af billederne, de blæste lidt og sådan. Det gik fint nok. Ja. Og fortalt om dem, det skal du også gøre nu, for du skal fortælle, hvad det er for en klovn, vi ser nu. Er det Poul Rikard? Ja, det siger jeg. Jeg spørger alle om. Han kunne godt minde lidt om Poul Rikard, tror jeg. Fordi når der kommer nogen hjem til os, de hænger jo alle sammen hjemme hos mig. Så ham der, han har hængt mest over spisebordet. Og så siger de, at det er ikke Poul Rikard, og det er det jo ikke. Han hedder Otto Greiblink, og han er amerikansk klovn. Og hans optræden, det var at gå rundt og finde Mrs. Jones. Så han gik rundt og sagde, oh, it's you, Mrs. Jones. Og det var faktisk hans forestilling. Det er et meget diskret navnetræk, der står der. Du har ikke skrevet det fulde navn. Nej, der står YN. Det er, ja, det synes jeg ser pænt ud. Ellers ødelægger jeg billederne lidt, hvis jeg skriver hele Yvonne Nielsen.
Så jeg blev gift for 4 år siden med min mand efter 35 år, og han hedder Pedersen, så sagde jeg, at jeg beholdt mit kunstnernavn, Nielsen, fordi så kunne jeg gøre sådan der. Det kunne du huske at skrive? Ja, det kunne jeg nemlig. Men har du skrevet noget bag på billederne, så man ved noget mere om dig? Altså, bag på alle mine billeder, der hænger der sådan en lille kuvert, hvor at der står, hvem det er, og hvordan billedet har været for mig at male. Så det var der en kunde, der sagde til mig, du ved så meget om dine klovnbilleder, hvorfor tager du ikke og skriver en lille seddel bagpå? Og det har jeg så gjort. Og i dag kan man jo finde det på nettet, og det skriver jeg så også. Du kan finde mere om ham på nettet, hvis jeg ved, der ligger meget. Og mange af de klovne, som jeg har malet, de har jo også skrevet nogle selvbiografier og nogle bøger og sådan noget, som vi også har købt og læst. Og det er jo sjovt at læse om dem først, inden jeg begynder at male. Og selvfølgelig er virkelig, jeg kender dem. Ikke? Og så har vi en, der smiler og er glad. Ja. Det er Ole Popo. Han er russisk klovn. Og der fortalte Benny Schumann, at han var en af hans bedste venner. Så, og han er faktisk optrådt herinde i cirkusbygningen med Cirkus Bindevejs. Og Ole Popo blev faktisk en stor del af familien, så man troede, han faktisk kørte med. Han er optrådt med dem i mange, mange år. Og ham maler jeg ret tit, fordi folk kender ham jo. De ved, hvem Ole Popo er. Så det er Charlie Rivel og Ole Popo, det er dem, vi danskere kender mest. Er det sådan, at du maler 4, 5, 6, 7 billeder af den samme klovn, store og små, eller laver du kun ét? Nej, jeg laver rigtig mange af hver især, men med forskellige vinkler på. Ikke? Der har jeg lavet ham med stokken. Og så nogle gange, så tager jeg, hvor de holder sig hatten, eller så sidder han med en due, eller forskellige, men der er jo, hvert billede er unikt, det er det. Jeg kan simpelthen ikke lave det samme 2 gange i træk. Er der forskel på prisen, om de er store eller små, eller er det samme lave pris? Jeg vil sige, min priser, det er, hvor meget jeg holder af mine billeder. Hvis der er et, jeg meget, meget godt kan lide, så giver det bare en tårnhøj pris, og så for bliver det ikke solgt sådan lige. Men så kommer der måske en og siger, at det vil jeg faktisk gerne købe. Så er det det. Så må jeg æde den. Men jeg har haft nogle små billeder, hvor de har været dyre. Og det er fordi, de er gode. Alle, der har set Charlie Rivel, siger, at han er helt fantastisk. Hvad særligt er det, der var ved ham? Jamen, det var hans kropssprog og hans måde at optræde på. Og så den lille mand med så stor personlighed. Han havde det. Man sagde jo, at han var en af verdens kendteste klovne på grund af hans optræden. Han kunne jo få en forestilling og ingenting til at blive noget meget, meget stort. Så det var nogle specielle evner, han simpelthen havde? Ja, og også hvis man læser hans bog, Stakkels Klovn, den skulle man til at læse, den vil jeg anbefale. Den er, der lærer man klovnen at kende, og hvad de tænker, og facaden bag, og sådan nogle ting. Og vi er her i Valmands og filmer, fordi du har for tilbage, som du sagde, solgt billeder herind til. De ville købe en masse af dem. Det her, det er blandt andet en fra Valmands samling. Hvem er det? Det er Emmett Kelly Jr. Det er også en amerikansk klovn, som er en tramp-klovn, vagabund-klovn. Og han er sådan lidt ked af det. Som de siger, en sat klovn. Hvis der kommer nogle amerikanere til min udstilling, så vil de gå hen og sige, oh, this is Emmett Kelly. Og Emmett Kelly Jr., det er ham, jeg har malet der. Og så maler jeg også hans far, Emmett Kelly Senior, og de er nogle af de få, som har samme maske. De har samme farver i ansigtet og bruger samme kostyme. Og det er ellers sjældent, fordi at men det er noget, de fik godkendt, men man har ellers sin egen maske og sin egen lille klovnefigur. Og det er ens. Men de har så formået i den familie at føre det videre. Og jeg ved, at han har et barnebarn også, hvor han også er klovn. Så det er jo så helt klovnedynasti. Kunstnere, der sidder og laver noget vævning, som bruger måneder på det, eller keramiker eller glaspuster eller sådan noget, de har svært ved at fastsætte en pris, fordi man fastsætter ikke en pris. Hvis man har brugt 3 måneder på et stykke vævning, så kan man ikke få den timeløn, man skal have. Mm. Hvordan prisfastsætter du dine malerier? Jeg kan ikke fortælle, hvor meget, men bare hvordan du... Ja. Jeg tror, jeg har sådan en fast pris.
når det er 60 gange 80, så koster de 2-5 og sådan noget lignende. Så noget i den dur. Jeg ligger ikke på de der tårnhøje priser, det gør jeg ikke. Men det er svært for mig, fordi at igen, jeg lever jo ikke af det, og der bliver solgt et par stykker en enkelt gang imellem. Og når jeg holder udstilling, jamen så elsker jeg jo at fortælle om dem. Så bliver glad, når der bliver solgt lidt, selvfølgelig. Men det er jo det, der er svært ved kunst, fordi Picasso, han afleverede et billede engang mod at blive klippet, og det er blevet solgt senere for 40 millioner. Ja, lad os håbe, min også bliver det, men jeg har ikke noget navn. Endnu. Det kan da være, det kommer. Ej, tror jeg ikke. Men Yvonne, du er, selvom du er en lille beskeden dame, så er du alligevel meget aktiv alle mulige steder. Aviserne har skrevet meget om dig. Forskellige caféer har der hængende på væggen. Ja, det er utroligt altså, fordi, men der er jo en klovn i os alle sammen. Så jeg tror, at folk de ser noget i de der klovne, så siger de, jamen den tror jeg godt, jeg kunne tænke mig at have hjemme på min væg, så kan han sidde og kigge på mig. Og jeg har så hørt, at de bliver gladere og gladere for dem. Man får et lille forhold til sin lille klovn, når de har dem. Og mange kommer tilbage og har en til. Hvis nu der er en café, eller hotel, restaurant, hvad som helst, der får lyst til at få dine billeder til at hænge på væggen, hvad gør man så? Er du frisk til at tage til København for eksempel, eller til Sorø, Kalundborg, hvor som helst? Ja, det er jeg. Helt sidste år var jeg i Sverige, hvor de var på Scandic Hoteller. Og så der havde jeg en art queen, Rebecca, som hjalp mig med det, og det var så fantastisk. Og så i år her i august, der er ved at blive arbejdet på en udstilling i Norge, som skal gå til voldsramte kvinder. Og det bliver meget stort for mig at komme til Norge, og det er så sjovt, for det er nogle Facebook-venner, jeg slet ikke har set. Og vi skriver bare, og det skal nok lade sig gøre. Vil det sige, at den udstilling der, det er så, at du kommer op og med et maleri, der koster måske 2500 eller 5000, og så bliver det solgt for 6-10.000, og overskuddet går til voldsramte til kvinder? Ja, så langt har vi ikke snakket om det endnu, men jeg skal udstille med en kunstner, som også maler. Hun maler budskabsbilleder, Jeanette fra Norge, og hun fortæller i sine billeder, hvor slemt det er at være voldsramt. Det bliver meget stort. Berlingske Media, de har samarbejdet med over 100 rejsebyråer, og det er fra den dyre og den billige ende. De har simpelthen rejser, hvor det er, at man oplever nogle ting, som er meget unikke. Sisse, Berlingske Media har rigtig mange rejsetilbud fra næsten alle rejsebyråer i Danmark. Ja, det er korrekt. Vi har over 100 forskellige udvalgte rejser til vores læsere. Man behøver nu ikke være abonnent for at kunne benytte de mange gode tilbud, vi har, hvor man opnår enten et helt unikt indhold, eller at man opnår store rabatter. Og vi har både mange badeferier, men vi har også rigtig mange kulturrejser og rejser, hvor man kommer ud og får store naturoplevelser. Men det rejsebyråerne gør, når de tager fat i jer, det er så vidt muligt og allerhelst nogle tilbud, som man ikke kan få normalt. Fordi prisen kan man altid hæve og sænke, men det at give jeres læsere nogle gode, unikke oplevelser, det er det, de går efter. Ja, det er både det, men det er også, hvor de også opnår nogle store rabatter. Så det er begge dele, vil jeg sige. Så jeg har samarbejder med stort set hele den danske rejsebranche og går så ind og ser på, hvad er det, der er det enkelte bureau for sig. Der er nogen, de er rigtig dygtige til at lave kulturrejser, og andre, de er meget dygtige til at lave charterrejser ned til europæiske skønne øer. Og det er både for unge og for ældre, og det er for folk, der bare vil have lavet pakkerejser, og nogen, der godt vil opleve verden, hvor det hele er pakket, ikke? Ja, vi har rejser for enhver smag, vil jeg sige. Og det er jo alt fra kroophold her i Danmark til de store kultur- og operarejser, til badeferie på Tenerife, New York og krydstogter. Så vi har et meget, meget bredt udvalg til enhver smag. Og så mange forskellige verdensdele. Blandt andet så har I en rejse til Nordkap. Vi har en rigtig spændende rejse, som vi laver i samarbejde med Risskov Travel Partner, hvor man kommer op og oplever midnatssolen. Og det er jo på en dels ønskeliste, at man skal nå at opleve det i sit liv.
Og på denne tur har man mulighed for både at rejse fra Billund og fra Kastrup og flyver så op til Nordkap, som der er den mest nordlige del, man ligesom kan komme på det europæiske fastland. Og der vil man komme ud og opleve midnatssolen, som jo er det begreb, hvor at solen den går aldrig ned, så der er lyst hele natten. Men udover at man kommer op og oplever den, jamen, så vil det også være en meget spændende rundrejse, en 12-dages rejse, hvor man kommer ind i samernes og renernes rige. Man kommer ud og oplever de berømte helleristninger, som der kan dateres tilbage for over 4.000 før Kristi fødsel. Man kommer sågar også ud og sejle med hurtigruten ind i nogle fantastiske fjelde, hvor man har de her fjeldsider, der går simpelthen 1000 meter op omkring, når man så sejler ind i disse små skærgårde, kan man godt kalde det. Og på den tur, der kommer man så ned igennem Norge og kommer også til Trondheim, som man siger sådan er Nordens Paris. Og man slutter så i Oslo, hvorfra man så sejler hjem til henholdsvis Frederikshavn eller til København, alt afhængig af, hvad der passer ind bedst. Og det, man kan sige, det er, at fordelen ved at deltage i sådan en tur, det er, at man kommer til at opleve mange andre ting og mange flere ting, end hvis man selv går ind og booker fly og hotel. Det gør man. Der er ligesom fundet, altså det bedste cremen er fundet frem på disse rejser, hvor man går ind og virkelig får det bedste udnytte af det, og hvor det selvfølgelig også har været nogle professionelle folk, der har planlagt det, så man ved, at man ligesom også kan nå at følge med og fordøje nogle af de her indtryk, og der er en god logistik til det at komme ligesom fra A til Z. Sisse, I har rejser, Berlingske Medier har rejser til Gardasøen og til Mallorca. Det er sådan de der populære destinationer. Ja, som også faktisk nu har fået lidt en renaissance. Måske især i min generation, der har det jo været sådan lidt, altså Mallorca var måske de sidste steder, som jeg skulle til, fordi det var noget, man forbandt med krisefester med mere. Men jeg har selv været der for et par år siden og skal snart afsted igen, og det er blevet en af mine yndlingsøer i Europa. Og ja, der har vi to meget, meget gode rejser til henholdsvis Mallorca og til Gardasøen, som også har fået sin renaissance. Og der er jo også en grund til, at det blev så populært i sin tid, fordi det er fantastisk smukke destinationer. Og på vores rejse til Mallorca og Gardasøen, som vi arrangerer med Best Travel, der kommer man på Mallorca, der kommer man afsted en uge med hele pension, det hele kommer rundt, og har også en rigtig spændende udflugtspakke, hvor man kommer til nogle af de skønne byer og landskaber, som der er på øen. Og samtidig bliver der så også tid til at slappe af og kunne komme ud og opleve tingene på egen hånd. Sisse, Berlingske Medier, I har fået en forhenværende kendt politiker til at være rejseleder. Eller I har ikke, men en af jeres samarbejdspartner. Ja, det er som Akademisk Rejsebureau, som også laver nogle meget spændende ture. Vi har blandt andet lavet nogle spændende rejser med dem til Rusland. Og nu har vi været så heldige at kunne få arrangeret denne her rejse, hvor Naser Khader, han rejser med. Det er en meget lille gruppe, man er maks 20 personer cirka på sådan en tur, hvor at han så vil vise altså Vestbredden og Jerusalem, altså hvor man ligesom kommer helt ind bag kulisserne, kommer sågar også ud og ser området der, hvor hans familie bor, og det er en meget, meget spændende tur, som vi har fået arrangeret med ham. Vi har fået arrangeret en afgang, som allerede har været udsolgt. Vi har været heldige at få lavet to nye afgange blandt andet her i påsken til næste år, altså 2014, så der er stadigvæk mulighed for at få pladser på den tur. Denne udsendelse blev sponsoreret af NatureStore.dk, som forhandler økologiske solprodukter fra Lavera.